Klitmøller repræsenterer jo en lang historie bagud, og som er kulturhistorisk interessant, fordi det er det her gamle fiskerleje, men det er jo lige så interessant med den nye kulturhistorie, som man jo får ved i kraft af de surfere, der kommer, og den vandkultur, som det medfører. Hummerhuset, det er jo et klubhus, som i dag rummer surfklubben NASA og NASAs juniorklub og BFN, som står for Biologisk Forening for Nordvestjylland. Hummerhus er jo blevet til som et led i den her projekt, Det gode liv ved kysten, og hele området indbyder bare til, at man skal være her. Det vil sige, at man kan gå op på taget, og man kan hænge ud alle steder på bygningen og sidde og klatre. Og folk kommer bare herud og er herude og synes, det er rart. Det giver os nogle fantastiske muligheder med henblik på mere aktivitet, mere liv og flere glade mennesker. Foreningsvejen er jo en betonpromenade, som strækker sig ca. 300-400 meter langs med kysten i Klitmøller. Den er handicapvenlig, og den er også skatervenlig. Og man kan også sige, at det forener egentlig hele miljøet her. De nærmeste naboer, det er jo Klitmøller Lystfiskerforening, som jo har sin primære base herhen i De Hvide Huse. Vi var sådan meget skeptiske til at begynde med, fordi hvad ville konsekvenserne nu være for os? Og det endte så op med, at vi egentlig fik lov til at komme med forslag om, hvordan vi gerne ville have det lavet, sådan at vi kunne få en fordel ud af det, og at vi ikke blev generet af nogen ting, og så få noget, der var optimalt. Det er perfekt, du. Vi snakkes ved. Hej, hej. Når folk spørger mig, hvad jeg er, så er jeg Cold Hawaii evangelist. Jeg er og har været i mange tilfælde stemmen måske, der har forstået og sætte ord på, hvad det er, Cold Hawaii kan. Did you grab Philip today, or did you just come? Man forstår det også internationalt i form af, at de allerbedste surfere kommer til området på baggrund af det, som området virkelig har at byde på. Det gode liv i kysten handler jo også om 2 andre lokaliteter end Klitmøller, nemlig Nørre Vorupør og Krik. I Krik, der har kommunen opført kulhuset på den gamle kulplads, som ligger stort set midt i byen og lige over for den gamle Krikbro Mole. Kulhuset i dag er et samlingssted for byen Krik og for alle andre, som har lyst til at være med til at benytte det. Vi har et offentligt toilet med bruser, og så har vi et udekøkken. Og så selvom huset til daglig er aflåst, er der altid en del af det, som er åben for offentligheden. Mit drømmescenarie omkring kulhuset kunne eventuelt være at etablere en grejbank, der kan indeholde de instrumenter og sportsredskaber, vi nogle gange har brug for til de forskellige sportsgrene. Der går det ud på, at man selvfølgelig betaler et medlemskontingent, og så kan man komme og bruge det her udstyr og levere det tilbage. Og så derved, så kan der skabes et menneskeflow i det her hus, aktivitet, og også et flow af mennesker, der måske kunne finde på at holde deres bryllup eller deres fødselsdag i huset, eller et eller andet i den forstand, lege det eller gøre det til et mere større aktiv. Ja, i Nørre Vorupør er vi jo knap færdige, men vi er jo så startet ud med at lave foreningsvejen. Det er jo en betonpromenade, som strækker sig fra nogle parkeringslommer, og så hele vejen forbi hjertet i landingspladsen i Vorupør. Landingspladsen i Vorupør, det er jo, som navnet siger, det sted, hvor man lander sin båd. Og heldigvis er der stadigvæk i Vorupør rigtige kuttere, der bliver trukket op. Det er jo, kan man sige, noget, som forhåbentlig er med til at løfte hele området og med til at kunne gøre, at vi kan få flere turister til området ved hjælp af det gode liv ved kysten og promenadebyggeriet. Molen er jo også kan man sige, rekreativ på den måde, at man simpelthen går derud og ser solnedgangen herude. Der er rigtig, rigtig mange af vores besøgende herude, der nyder en tur på molen. Og så har den kvalitet, vil jeg mene, at hvis man går ud på spidsnatten, står ude på molehovedet, så er man simpelthen så langt væk fra København, som man overhovedet kan komme. Så vi er den yderste yderkant på den gode måde. Ja.